Så vil I ikke give en kæmpe stor hånd? Tak. Det er fordi, jeg ikke taler, når jeg er på. Jeg står bare det næste kvarter og siger ikke noget. Jeg vil sige tusind tak, fordi jeg måtte komme, og tak for at gøre mig til 1% guru i det her fine selskab. Og det skal lige sige, at jeg har læst nogle af artiklerne, og de er super gode, og I skal glæde jer. I skal købe bogen, det synes jeg, I skal. Og det får jeg ikke noget for at sige. Jeg hedder som sagt Bastian Overgaard, og jeg hjælper virksomheder med at blive mere effektive, mere innovative og mere konkurrencedygtige, ganske enkelt ved at bede dem om at holde kæft en gang imellem. Og det vil jeg så ironisk nok bruge en masse ord på at forklare om. Jeg vil nemlig gerne vise jer et simpelt redskab og en filosofi, som kan skabe bedre videndeling, mere fokus, nærvær, produktivitet, og i det hele taget være med til at skabe bedre samarbejde, trivsel. Og jeg ved ikke med jer, men jeg hører rigtig mange ledere og medarbejdere rundt omkring, som taler om rigtig mange ligegyldige møder, som er spild af tid, dræber tid og motivation. Og det kan det her lille redskab, det kan I tage med. I hvert fald grundprincipperne bag det. Men lad os lige først gå 12 år tilbage. Der faldt jeg nemlig over noget. Jeg gjorde ved et tilfælde en opdagelse. Jeg opdagede et usynligt og meget, meget stærkt felt, som man ikke rigtig taler om. Og I har jo nok regnet ud, hvad det er, men vi taler ikke om det til daglig. Men som jeg tror på, kan revolutionere den måde, vi mennesker mødes og kommunikerer med hinanden på. Og den bedste måde, jeg rent faktisk kan forklare det her på, det er, når jeg nu siger, og det er jo også løgn, når jeg siger, at folk ikke taler om det, fordi som Jonas han også lige gjorde, så kalder folk det for pinligt, akavet og dræbende, den her kollektive stilhed, vi kan opleve. Og rent faktisk, så er der rigtig mange negative associationer forbundet med det at være stille sammen. Og stilhed i det hele taget har rigtig mange negative associationer. Det er for eksempel ikke unormalt, at vi har mødt kampagner, der beder os om at break the silence, speak up, let your voice be heard. Og det er selvfølgelig rigtig fint, når det gælder tabuer og ting, der helst ikke skal fejes ind under gulvtæppet. Problemet er bare, at vi er rigtig mange, der er blevet rigtig, rigtig gode til at bryde tavsheden. Hele tiden og konstant, når vi kan slippe afsted med det. Her i februar måned, der fandt jeg på et ord, som jeg skrev en artikel om. Det er definitionen på onani. Det defineres ved at tale, og uden at forholde sig til andre i en samtale, at tale længe og eller om sig selv. Det her, det fik på ganske få timer 200 likes på Facebook, efter et par dage 2.000, og 5.000 likes efter et par uger, og det blev en overskrift i Politiken og en masse andre aviser. Og grunden til, at jeg name-dropper alt det her, det er egentlig bare for at sige, at jeg tror, at vi har med en tendens til onani at gøre i samfundet. Siden der var så mange, der genkendte det. Det skal så siges, at i det her indlæg, som I kan gå ind og google, hvis I googler mit navn og onani, så kommer I nok ind på en blog, fordi det er lidt sjovt. Der er 3 definitioner på onanister, hvor at politikerne her måske, det kan I så selv gætte, hvad de mest er til. Der er nemlig hyggeonanisten, som elsker at høre sig selv tale. Så er der magtonanisten, som simpelthen kun onanerer for at dominere en samtale. Og så er der så tvangsonanisten, som bare ikke kan stoppe sig selv. Og det er ikke til personens fordel, skulle jeg lige hilse at sige. Jeg er selv lidt en sjov blanding. Jeg synes ikke selv, jeg er magtonanist, men jeg er lidt en blanding mellem de 2 andre. Og ude i samfundet, der bliver vi nogle gange stoppet af et rødt lys. Standset af et rødt lys, og det kan godt være, at vi hader det. Men vi accepterer alligevel, okay, fair nok. Der er nogle andre, der også skal forbi. Og nu er jeg selv ret frihedselskende, men jeg kan stadigvæk ikke forestille mig et samfund uden trafikregler. Kan I forestille jer et samfund uden trafikregler? Og et trafiklys en gang imellem. Det vil ende i kaos og anarki. Fuldstændig som det er i vores samtalekultur.
Der er nemlig ikke et sæt spilleregler. Det kan godt være, at der er nogle uskrevne regler, men de er meget nemme at høvle ind over, hvis man er onanist. Så det betyder altså, at selv i professionelle sammenhænge, i professionelle møder, hvor vi er sat sammen for at videndele og producere, der kan vi opleve det her. Og faktisk, så du tog faktisk ordene ud af munden på mig, Jonathan, men jeg har et billede af det, at vi kan godt lade som om vi sidder og lytter, men i virkeligheden tænker vi på, hvad vi skal sige, når det bliver vores tur til at stoppe foden i døren som en anden støvsugersælger. Så det bliver sådan en kamp om taletid. Den eneste rigtige videndeling, den opstår faktisk først, når den ene rent faktisk lytter til den anden, som Jonathan allerede har afsløret. Og det bringer mig så til det her mærkelige felt, som jeg faldt over og opdagede for 12 år siden. Her er der nemlig i korte perioder ingen, der taler sammen. Jeg ved ikke med jer. Der er selvfølgelig nogen, der hader det her helt vildt. Men kan I fornemme, at stilheden mellem os, det skaber et intenst nærvær. Det skaber et fokus og en udelt opmærksomhed, som netop er den, skuespilleren bruger for, at vi rent faktisk kan kapere de vigtige ord. Men hvornår oplever vi de her sammenskabte, kollektive kunstpauser? Hvornår beslutter vi os for at bruge det som et aktivt redskab, når vi nu ved, at det skaber nærvær, fokus, fordybelse? Det gør vi, når nogen dør. Vi viser vores største respekt med et øjebliks stilhed. Og når vi aftaler stilheden, så er den ikke pinlig og akavet. Tværtimod, så skaber den faktisk en følelse af samhørighed. Jeg ved ikke, om I selv har oplevet at stå på et stadion eller se det i fjernsynet, 5.000 mennesker, der står i stilhed. Den samhørighed, det nærvær, det giver. Tror I, det er vigtigt i den verden, vi er i lige nu, at vi kommer ind til det nærvær, den samhørighedsfølelse? Er det vigtigt i teambuilding? Min pointe er, at vi ikke behøver at vente til, at der er nogen, der dør. For eksempel kunne I investere 2 minutter i starten af et internt møde på 60 minutter. 2 minutter, investere det i fokus og respekt fra starten af mødet. Nu er det her, vi er. Så inden midt i mødet, så kan I jo lige stoppe op og sige, så lad os lige skabe plads til refleksion og eftertanke til alle de ord, der er faret igennem, for måske lige at tjekke op, om vi overhovedet har hørt det. Og så til sidst, så kan man også lige bruge 2 minutter for at lade mødes resultater, hvis der er sådan nogle bundfældelser, inden vi haster videre til det næste møde, eller tager vores telefon frem. Det er der jo ikke så mange af jer, der gør, men jeg gør en gang imellem. Jeg tager nogle gange min telefon frem, lige når jeg kommer ud af et møde, med det resultat, at hjerneforskerne fortæller mig, at jeg ikke kan huske halvdelen af, hvad der er blevet sagt. Mange vil sige, at de her 6 minutter her, det er 10% ud af det møde. Vi er for travlt. Vi er for seriøse. Vi kan da ikke afsætte 6 minutter ud af et helt møde. Men det giver altså 54 fokuserede, respektfulde, koncentrerede mødeminutter. Og prøv at benchmarke det med de mange ligegyldige snakkemøder, jeg har oplevet gennem tiden. Det at udfylde hvert et mødeminut med snak, det svarer lidt til, at et museum de fylder hvert en centimeter væg ud med kunst. Det vil blive en stor, farverig mosaik, hvor selv Picasso vil drukne. Så det I kan tænke, det er, at det er mellemrummene, der fremhæver mesterværkerne. Så silent co-creation som filosofi, men også som metode, handler helt konkret om, at vi sammen må skabe de mellemrum i en verden, der kun bliver mere og mere støjende. Giver det mening? Er der nogen her, der ikke tror, at vi kommer til at skulle forholde os til flere og flere informationer og flere distraktioner i fremtiden? Jamen, så skal vi måske lytte lidt højere til, hvad hjerneforskerne siger, når de fortæller os, at stilhed faktisk hjælper os med at håndtere information. Og det er måske også derfor, at Jeff Bezos, en af USA's bedste ledere ifølge Forbes, CEO for Amazon, han starter møder med op til 30 minutters stilhed. Han bruger det så til, at de sidder og læser mødets dokumenter sammen. Han siger, at det skaber en udelt opmærksomhed. Fri for distraktioner.
Og prøv lige at tænke på de mange mødedokumenter eller mødeagendaer, I har skimmet meget, meget hurtigt i farten, hvis I overhovedet har læst dem. Det kan godt være, det kun er mig. Er det kun mig, der har prøvet det? Okay, godt. Kom nu, vær nu lidt ærlige, venner. Så vi kan lige prøve det lidt, og jeg er sådan helt vildt klam, så jeg tager lige bare taget 3 uddrag fra nogle referencer inde på min hjemmeside, fordi vi skal have et eller andet at læse. Vi kan lige prøve at læse lidt i stilhed sammen. Det er fra nogle steder, jeg har faciliteret workshops, hvad enten det er innovationsdage, eller teambuilding, eller det er et arbejdsmøde, hvor vi har brugt pauser. Det er fuldstændig det, Jonathan han snakkede om. Og det sker helt automatisk, når vi er stille sammen. Når vi beslutter os for at være stille sammen. Det vi ellers kun gør, når folk dør. Men som man også kan bruge som et helt konkret arbejdsværktøj. Ikke ud i en skov og sidde i rundkreds, men som et konkret arbejdsværktøj. Men hvornår er vi stille sammen? Altså og jeg er selv onanist. Og vi er rigtig mange onanister, der tror, at vi har fået 2 ører i en mund, så vi kan høre os selv tale i stereo. Så det her det er en filosofi, og det er en metode, og det er en metode, man kan tage. I kan lade inspirere af den allerede i dag og gå hjem, og så kan I sige, at det her det kan være en tegning. Lad os sige, det er et forløb. I har et møde, der er rigtig meget onani. Vi skaber lige et mellemrum. Et intelligent mellemrum, hvor vi åbner op for den nysgerrighed, op for det nærvær, op for den respekt, som stilheden kan. Plus det giver os og vores hjerne overskud til rent faktisk at håndtere de informationer, der er fyret igennem rummet. Og kender I det, man kan blive helt høj af at sidde og snakke? Vi elsker det. Vi bliver helt høje af det, og det er derfor, at selv de mest seriøse ledere, topdirektører, uanset hvor mange millioner man får, vi elsker alle sammen at snakke, og så når vi skal tage beslutninger, det kan vi så ikke så godt lide. Men hvis vi lige fik tid til at stoppe op og tænke os om, så kunne det være, at vi lidt hurtigere kunne tage beslutninger. Faktisk det, jeg hører mine kunder sige, at når de indfører det her på deres møder, så kommer de faktisk hurtigere til beslutningsprocesser, eller til at tage beslutninger. Jeg bliver nødt til at sige, fordi der er nogen, der går hjem, og så prøver de det af, og så siger de, men det lød jo så simpelt, og så prøver de det, og så finder de ud af, at det var helt vildt pinligt og akavet første gang, og de kunne ikke forklare det ordentligt til deres medarbejdere, og så faldt det til jorden. Så bare for, jeg bliver nødt til at sige, at det kan også anses lidt kompliceret, ligesom at nu var en af musikerne her, han sagde jo, at, hvad var det du sagde? Nu får du lov til, hvad hed han? Oscar Peterson. Han siger, at det er musikken, der... Nej, sig du det. Jeg er ikke sikker på, at det var Peterson, som jeg husker det, så siger han, musikken opstår i pausen. Ja, tak. Så musikken opstår i pausen, og det er der mange store komponister, der har sagt. Så det, I kan se jer selv, I kan gå hjem med det og sige, vi skal bare holde en pause. Men I kan også se og sige, nej, det er faktisk, pausen er et element, ligesom en tone er et element i musik, ligesom pausen er et element i musik. Så når jeg faciliterer møder, så ser det mere ud sådan der. Så er der tale, så er der en lille smule pause, så er der mere tale, så er der lidt pause, så er der lidt længere pause, og så videre. Så hvordan vi vælger at dirigere og komponere den her silent co-creation, det kan afgøre, om det er Mozart, vi laver, eller om det er Gangnam Style, eller hvad det nu kan være. Dyrene fra Hakkebjergskoven, altså et eller andet. Det her det er en tommelfingerregel, I kan tage med hjem. Fra nogle af de førende sprogforskere helt tilbage fra 75, der siger, the more complex the communicative task, the greater the number of pauses. Det er så valgt at skrive sådan her. Og der er rigtig mange møder, der ender i støj. Fordi vi ikke sætter de mellemrum. Fordi vi lever i en verden, hvor man kun er stille sammen, når der er nogen, der dør. Eller hvis man har været gift i 40 år. Så derfor er det snak, og der er nogen, der er bedre til den andre, og derfor er det heller ikke ligeværdig videndeling, der foregår i en virksomhed. Hvad end det er en lille virksomhed, eller en stor virksomhed, eller en organisation. For der er nogen, der er bedre til at stikke foden i døren. Så nu jeg tog det her med, fordi at jeg var over i Aarhus og starte det. Jeg synes, det var lidt sjovt, fordi at jeg plejer bare at komme ud og blive hyret som sådan en legemorder, der skal ud og bede folk om at holde kæft, så vi kan få noget effektivitet og noget kreativitet, noget teambuilding.
Men Region Midtjylland er faktisk de første, som tør at være med i et længere forsøg, hvor de simpelthen prøver at skabe et paradigmeskifte i hele deres mødekultur, hvor de faktisk begynder nu at minde folk om, at mindre snak giver mere værdi, således at det ikke er unormalt for den introverte medarbejder, eller den medarbejder, der synes, nu har vi snakket nok. Det er ikke mærkeligt at bede om et minuts pause, fordi det betyder bare, at vi er faktisk nogen, der lige vil tænke os om. Der er så nogen, der tænker, mens de taler, og det skal vi ikke underkende. Men I kender måske også det, at man skal tale sig varm i rigtig, rigtig lang tid, før man kommer til pointen. Og problemet er så, at alle de ord, de hænger jo i rummet. Og skaber støj. Og skaber den her meget farverige mosaik, som vi også kunne knalde op på væggene på museet, men hvor mesterværket nemt kan drukne. Så de prøvede at være med på det her, og bare med kun 4 timers undervisning af 15 ledere herovre i Viby i Region Midtjylland, en organisation med 300 medarbejdere, et område med 300 medarbejdere, underviste jeg dem i, hvad siger man for, at det her det ikke er mærkeligt, inden vi går i gang med et møde? Hvor ligger man pausen, og hvor skal man i hvert fald ikke lægge pausen? Og hvordan håndterer man de tanker og de ting, der kan opstå? Ud fra det, vi har nogle spørgeskemaer, jeg har haft en psykolog ind over osv., og det er kun indikationer, jeg har fået lov til at vise det herover. Lederne føler, at deres møder er blevet 20% mere effektive. De taler om, at snakken ikke får lov til at ryge ud af en tangent, som den plejer. De taler om meget større nærvær, og de taler om, at de husker næsten 20% mere af det, der er på møderne. Det er kun indikationer, så I må ikke hænge mig op på de her tal, men det giver dem mere fokus. Det gør, at de faktisk, og de er nemlig nogle af dem, der er vendt tilbage til mig og sagt, hey, vi har faktisk fundet ud af, at på ledelsesmøder, der kommer vi hurtigere til beslutningsprocesser. Vi får taget de her beslutninger. Og kender I det? Man prøver at tænke på noget. Man prøver at få en idé, der er noget, man har glemt, og man kan ikke komme på det. Og så står man i bruseren, og så kommer det. Eller man går en tur, eller man lægger hovedet på puden. Min pointe er, hvorfor ikke lade det her øjeblik, hvorfor ikke sætte det ind på mødet, mens vi rent faktisk er samlet? Altså, så hvis vi sætter pausen her, og den her pause, den giver det her nærvær, der gør, at vi rent faktisk kan nå at tænke os om, hvor effektive kan vores møder så ikke blive? Så, silent co-creation. Jeg har fået 1 minut tilbage, og mindre snak.nu, hvis I vil... For jeg har jo ikke fået mulighed for at høre på jer. Og det her, det er et paradigmeskifte. Det er en ny måde at tænke på, og det er på den ene side ufatteligt simpelt, men det kan også være hårdt. Det kan også være svært. Det er sådan lidt... Så hvis I vil høre mere om det her, hvis I har noget at dele med mig, det vil jeg meget gerne høre, så kan I kontakte mig via mindresnak.nu. Og så vil jeg bare sige tusind tak, fordi I lyttede i disse 15 minutter.